Hej alle sammen og velkommen til. I dag skal vi snakke om operationanalyse. Mit program for den her fremlæggelse er følgende. Vores langsmål for det her projekt var følgende. Det er ikke relevant faktisk til den her video. Men hvad er operationanalyse egentlig? Man kan sige, operationanalyse handler om at finde effektive og optimale måder at organisere ens opgaver på. Formålet med operationanalyse er at optimere ressourceudnyttelsen, men også at øge effektiviteten i ens arbejde. Det handler også om at identificere ineffektive områder, så man kan forbedre dem. Planlægningsproblemer inden for OR kan være uendelig mange, men nogle af dem er projektplanlægning. Altså, hvordan planlægger man tidsplaner for store bygningsprojekter? For eksempel, når det siger, at vi bygger et tog lige nu. Det her tog er klar om 2 år. De har sikkert brugt nogle operationanalysemodeller til at forudsige, hvor lang tid det vil tage dem at bygge det her tog, baseret på de begrænsninger og betingelser, som de har. Et andet planlægningsproblem inden for OR kan være personale planlægning, altså hvordan planlægger man tidsplaner til de forskellige medarbejdere i et hospital, så man kan sikre den maksimale patientdækningsbehov, samtidig med at man opretholder en god arbejdsbalance. Et tredje problem i OR kan fx være ruteplanlægning i logistik, altså hvordan optimerer man ruterne for de forskellige containerskibe, der skal levere varer til forskellige lande. Ruteplanlægning i logistik er et meget, meget vigtigt emne, fordi cirka 90% af verdens globalt handel foregår via containerskibe, og over 50% af omkostningerne er skyldes brændstof. Hvad er en objektfunktion? Man kan sige, at en objektfunktion er en funktion, der indeholder ens betingelser og beskriver den overordnede mål med ens optimering. Det kan enten handle om, at man ønsker at maksimere ens profit, eller at man ønsker at minimere ens omkostninger. Jeg har taget en opgave med her. Den siger, en person har 1000 gram chokolade, og han producerer 2 slags chokolade. Han producerer chokoladeplade, der indeholder 50 gram chokolade, og bliver solgt for 12 kroner. Og så producerer han også nogle chokoladekugler, der indeholder 100 gram chokolade, og bliver solgt for 25 kroner. Og så siger de, at han har kun sugeforme, der bare kan lave en chokoladepose. Og her står der at identificere problemets objektfunktion og begrænsninger og opskrive dem matematisk. Her har jeg lavet en tabel, et oversigt over de forskellige oplysninger, som jeg har taget fra det her tekst. Så jeg har betegnet chokoladepladerne med x1 og chokoladekuglerne med x2. Og her, det koster 12 kroner og indeholder 50 gram chokolade. Det koster 25 kroner og indeholder 100 gram chokolade. Og vores begrænsninger er, at vi har kun 1000 gram chokolade. Og vi kan producere max 7 ekstra, fordi vi har kun sugeforme. Her har jeg skrevet min objektfunktion herover. x1 står for chokoladeplade, og x2 står for chokoladekugler, og de ganger vi med, hvor meget de bliver solgt for. Og det er, hvor meget vi kan tjene max på en dag. Og vores betingelser har jeg opskrevet dem her. Jeg kan se, at jeg har lavet en fejl her. Det her skulle være den anden vej. Men det beskriver, hvor meget den her begrænsning beskriver vores mængde af chokolade. Og x2, vi kan max have 7 stykker. Og xe går fra 1 til 2, altså vi har kun x1 og x2. Her står der, illustrer problemet grafisk ved at skitsere alle begrænsninger i et koordinatsystem og angive mængden af lovlige løsninger. Her har jeg tegnet mine begrænsninger, som jeg har opskrevet fra før. Og man kan se den blå figur her. Alt det er vores lovlige løsninger, men det er ikke alle lovlige løsninger, der er optimale. Ofte ligger den optimale løsning i et hjørnepunkt, og det er også tilfældet her. Hjørnepunktet her, det er 6,7, og det skal vi bruge i den her opgave. Der står nemlig bestemt den optimale løsning og angive værdien, objektfunktion samt variablerne. Så vores hjørnepunkt er 6,7
7. Det vil sige, at vores x1 er 6, og x2 er 7. Og vi skal ansætte den her værdi, det her punkt ind i vores objektfunktion. Og så kan man sige, at vi får 247 kroner, og det beskriver værdien af objektfunktion. Der står her, en ven tilbyder at komme 500 gram ekstra chokolade for 100 kroner, tilføj en beslutningsvariabel y for at bestemme, om vennen skal ansættes eller ej. Her har jeg trukket 100 kroner gange med y fra vores objektfunktion, og så her i vores betingelser, så har jeg sagt plus 500 gange med y. Jeg kan se, at jeg har lavet en fejl igen, den skal være omvendt. Og så ser jeg, at y er enten 0 eller 1. Hvis y er 0, så er der ikke nogen, så mister vi ikke nogen penge, men til gengæld får vi heller ikke noget chokolade. Men hvis y er 0, så betyder det, at ven bliver ansat, og vi mister 100 kroner, samtidig med, at vi får 500 gram ekstra chokolade. Man kan sige, at det her er en binær variabel, fordi det er enten ja eller nej. Jeg har taget nogle opgaver fra vores projekt. Vores projekt kigger nemlig ud på at regne nogle opgaver, der har noget med containerskib at gøre, og definere nogle objektfunktioner og regne nogle priser osv. I den her opgave går ud på, at skibet ønsker, at når skibet ankommer til den første stop, altså Mombasa, så skal der være max eller præcis 1000 ton benzin i reserve. Det vil sige intet mere eller mindre. Og her får vi oplyst nogle data over, hvor meget skibene forbruger benzin til den næste havn. Så fra Mombasa til Zanzibar, så bruger skibet 700 ton benzin. Og her har vi en tabel over, hvor meget de optanker ved de forskellige havne. Så den måde, jeg har regnet opgaven på, er, at jeg har defineret vores forbrug her, og jeg har defineret de mængde benzin, vi optanker. Jeg har ganget dem med 2, fordi der er en og to tanke. Og så ser vi havn 1, vi starter med 1000 ton benzin, minus den mængde benzin, vi forbruger, altså indeks 0 herover. Og så plus den mængde benzin, vi optanker, det er herover. Og de giver os den mængde benzin, der er tilbage efter det her. Og man kan sige, vi ender med, at der er 1500 ton benzin, når vi ankommer til Mombasa. Det betyder, at vi har, at betingelsen om, at der skal være præcis 1000 ton benzin, er ikke opfyldt. Den næste opgave siger de, at I har fået forkerte oplysninger. Det rigtige data står herover. Er alle betingelser nu opfyldt? Det eneste, vi skal ændre på, er, som jeg kan sige, Victoria bliver tanket 2000 op, men i det nye data bliver der kun tanket 1500 op, så vi opdaterer vores optang. Og man kan sige, der står her, at havn slut 1000, det vil sige, at nu er alle betingelserne opfyldt. Her står der, hvor meget koster den her løsning selskabet? Jeg har defineret vores priser her. Og her har jeg defineret den mængde benzin, vi optanker. Og så har jeg lavet et for loop, der itererer igennem den mængde benzin, vi optanker og ganger det med prisen. Og det bliver plusset til vores totale omkostning. Og her kan man sige, at den totale omkostning vil koste firmaet $5.850.000. Den her opgave går ud på, lad LIAS være mængden, der bliver fyldt på tank S, og så skal vi skrive en funktion for, hvordan omkostningen til brændstof bliver beregnet. Jeg har lavet en objektfunktion her. Jeg har lavet 2 sumtegn. Den ene sumtegn beskriver antal havne, der er 0, 1, 2, 3. Der er 4 havne. Og den her sumtegn beskriver antal tanke. Den går fra 1 til 2, så der er 2 tanke. Og det bliver ganget med LIAS, som er mængden af benzin, der bliver fyldt op. Og den bliver ganget med PI, som er prisen i benzin i havn i. Så ja, den her funktion beskriver
omkostningen af brændstof. Jeg har tjekket, om den her funktion er rigtigt, hvad jeg definerer den her i Python, og man kan sige, svar er det samme. Den her opgave går ud på at lade HIS være mængden af brændstof i tank S, og lade FIS være brændstofforbrug fra havn E til havn E+1. Forklar mig over, hvad det her udtryk betyder. Så man kan sige, det som står her er, at mængden af brændstof skal være større end eller lige med mængden af brændstofforbrug til det næste havn. Og det giver også rigtig god mening, fordi hvis der ikke er nok brændstof til at skibet skal rejse til det næste havn, så vil skibet gå i stå midt på havet, og det er overhovedet ikke optimalt. Den næste opgave går ud på, at begge tanke i skibet har en kapacitet på max 3.500 ton benzin, og så skal vi angive et domæne for HIS, og så bliver vi spurgt, om vi også behøver at have en domæne for LIS og FIS, og forklare og hvorfor ikke. Så man kan sige, et domæne for mængden af benzin kan være det her, fordi vi kan max have 3.500 ton benzin i vores tank. Og så kan man sige, vi behøver ikke have en domæne for mængden, der bliver tanket op, og vi behøver heller ikke have en domæne for mængden af brændstofforbrug, fordi vi kan sige, de to ting går under den her ting. Vi kan ikke forbruge mere end det, vi har, og vi kan heller ikke tanke mere end det, der er plads til. Den her opgave går ud på, at tankene er placeret på hver sin side af skibet. For at skibet ligger lige i vandet, skal niveauet på tankene være ens, både ved ankomst og ved afgang fra havnen. Tilføj det der til modellen. Så jeg har defineret min havn her, jeg har også defineret mine tanker her 1 og 2. Og så ser jeg for E en havne, og for S en tanke. Begge ting skal være lige med hinanden. Altså brændstof mængden ved afgang skal være lige med brændstofforbrug ved afgang i tank S, og i tank 1 og 2 skal være ens, og brændstofforbrug for tank 1 og 2 skal være ens, og brændstofoptankning for tank 1 og 2 skal også være ens. Yes, det var alt. Thank you so much, fordi I så med. Ej, den her serie er så god. Det her, det er mine noter, hvis I er interesseret. Og det her, det var vores projekt. Det var alt. Tak fordi I så med.